Det er modige kameramand. Det er Malte Tofteby. Det er den anden kameramand, Henrik Galsen Nielsen. Og nu til mig, der skal styre vandstrålen. Jeg håber, I nyder sæsonen, og nu vil I se nogle vilde plask. For den gang. Farvel og tak. Nu vil jeg overlade kameraet til Henrik Galsen Nielsen. Nej, det er ikke mig. Hej mine damer og herrer, piger, heste, hunde, katte. Jeg råber der. Okay, vi skal køre med noget vand. Det bliver godt. Og hvis I lige følger med mig en gang. Kameramand, hvis I følger med mig en gang. Og du skal lige putte det her. Den tidslæsband! Og så er det, at vi kommer til det vilde. Pas på! Og kameramanden, han skal stå herinde, men han skal zoome lidt ind. Det vil jeg hjælpe ham. Jeg kan ikke få det. Kan du ikke? Nej. Nå, men vi zoomer sgu lidt ind. Sådan. Så zoomer vi alt, hvad vi kan. Malte Tofteby Jensen! Fik du det? Og så er det, at den er zoomet ind. Og du kan se mig på fuld skærm. Og mig. Og så overlader jeg kameraet. Nu. Jeg har det. Og du skal... Og lad være med at filme det. Jeg kommer til at filme det. Og han hedder ikke rigtig Tofteby. Han hedder bare Nielsen. Nielsen! Og nu skal kameraet gå over til hækken. Jeg vil lave det vildeste plan. Jamen. Jeg er bare for søj, mand. Okay, kør. Kommer det ind? Jeg ved ikke, om jeg fik det. Og så går jeg ind og henter noget mere vand. Sådan Og få lov at se det. Og det her, det er sådan, jorden ser ud efter det plask. Guys. Det er så mennesker. Og drenge og piger. Og eller nej, bla bla bla. Det går ret fint. Okay, kig på Jonathan Tofteby. Nu kommer det ind. Det er vildt. Ja, det er også kameraet våd af. Kameraet er lidt våd, så vi tager det lige af en gang. Ja, der var en vits. Der var to fugle. Bagfra og forfra. Så flyver bagfra. Hvem er så tilbage? Forfra. Prøve. Det er vildt. Okay. Jeg holdt dem også lige i gang med lidt humor. Og jeg har det hele på film. Er du ude af kontrol? Den er ude af kontrol! Og folkens, det var det for i dag. Og jeg kan selv stave mit navn, hvis kameraet flytter sig. Kameraet er våd, Malte. Okay. Og det var det. Sluk så.